Goddag og velkommen til nyhederne. I dag skal vi blandt andet snakke om en banebrydende opdagelse, der fandt sted i London i England. Dette omhandler den 1-årige Lila Richards, som blev ramt af den dødelige sygdom cancer. I hendes tilfælde var så alvorligt, at hun var døende. Men heldigvis for hende og resten af verden tror Great Ormond Street, at de har fundet løsningen. Lila blev derefter behandlet med den nye behandlingsform, og hun er i bedring. Nu vil vi gerne stille om til vores reporter Nikolaj, som står og er klar til at tage imod Oliver, som i juni 2014 blev ramt af den samme sygdom som lille Lila. Nu sidder vi på gangen, hvor vi venter på den kræftramte Oliver. Det her kommer han. Stop. Nå Oliver, hvad for en kræftform har du? Jeg har leukemi. Oliver, kan du ikke forklare seerne derhjemme, hvad leukemi er? Ikke rigtigt. Det er lidt svært at forklare. Det er noget med mine blodceller og 3 forskellige blodceller og min knoglemarv. Så jeg ved det ikke. I England har I jo fundet en behandlingsform, som kan hjælpe din type kræft. Det hjælper på den 1-årige Lila Richards. Håber du også, at det kan hjælpe på dig? Ja, altså nu ved man jo ikke, om det har hjulpet endnu, fordi der kommer jo til at gå 1 til 2 år, før de finder ud af det. Men altså selvfølgelig håber jeg, at det kan gøre sådan, at jeg ikke skal dø her snart. At det måske kan gøre sådan, så jeg kan overleve. Så det selvfølgelig håber jeg selvfølgelig rigtig meget. Tak Oliver for en meget røgn historie. Tak til Oliver, og tilbage til dig i studiet. Så vil jeg gerne sige tak til Oliver for den meget rørende historie. Over til vejret.